En måde at prøve at være mindful på, at være nærværende, det er faktisk, at når du alligevel måske lige har en pause på et minut, inden du skal til møde, at du lige sætter dig et sted, hvor der måske ikke er så mange afbrydelser, og lige registrerer, hvor er mine tanker lige nu? Hvad er det for nogle tanker, jeg har? Og det er okay, de tanker, du har. Det kan være, det er planlægning, eller det kan være, det er bekymringstanker. Accepter dem, som de er, lige dette øjeblik. Prøv så at registrere dine følelser. Hvordan har jeg det? Hvad er det for en stemning, der er inde i mig lige nu? Jeg er lidt spændt, fordi det er mig, der skal forelægge noget. Og det er okay, det du føler. Det er også noget, der er lige nu. Så vær med det, så godt du kan. Og så til sidst registrere, er jeg nu til stede? Jeg er ikke ved at fare ud af min egen sko. Prøv lige at fornemme din krop, der hvor du sidder eller står. Og bare lige mærk, hvordan er min krop lige nu? Når du er klar med det, så tager du minimum 5 gode dybe vejrtrækninger. Sådan virkelig, hvor du trækker vejret godt ind og puster godt ud. Og når du har gjort det, så begynder du bare stille og roligt at tage fat på dine aktiviteter ved at brede opmærksomheden ud på dine tanker og dine følelser og kropsfornemmelser. Og så bereder dig på det, du skal. God fornøjelse!